Velkommen til Sådan bruger du opvaskemaskinen. Først så skal du trykke på den nederste knap, så tænder du på maskinen. Bagefter skal du trykke på pilen, så lukker du på maskinen. Imens bliver tanken fyldt op, og der går cirka 15 minutter. Så vil der komme lys i symbolet til venstre for fyldt tank. Så skal du trykke på P2, og husk nu at tænde for udsugningen. Så skal opvasken spules rent for snavs, så den er klar til at komme i opvaskemaskinen. Du skubber den ind i opvaskemaskinen og trykker på piletasterne, så lukker opvaskemaskinen. Det er strengt forbudt at åbne opvaskemaskinen med håndtaget. Hvis det sker, så går opvaskemaskinen i stykker, og så skal du vaske det hele op i hånden. Vent i stedet på, at den åbner helt af sig selv. Sådan. Når du er færdig med at vaske op, så skal du først slukke for maskinen på den nederste knap. Efterfølgende skal du tage resten af. Det er nemlig blevet meget snavset. Det kan godt være lidt svært. Så skal du skylle dem rent for skidt. Det kan jo godt gå hen og komme til at lugte lidt surt i sådan en opvaskemaskine, hvis den ikke bliver gjort ordentligt rent. Sådan der. Så skal du tage proppen op, så render alt vandet ud. Sådan noget vand kan godt gå hen og blive lidt beskidt i løbet af sådan en dag. Så det er meget vigtigt, at man skifter det tit og ofte. Så skal du spule opvaskemaskinen ren indeni, og der kan godt sidde lidt snavs i hjørnerne. Og det er også lidt ulækkert. Så sætter du bundproppen i. Så er den klar til brug i morgen. Og vi glemte lige resten. Dem skal vi jo også huske at sætte i. Meget fint. Sådan. Så er opvaskemaskinen klar til brug. Tusind tak fordi I lyttede med. Hej.